Hvad har du givet? Et æg. What? Ja, og så kan du tabe dig fast. Ja, det kalder den og så bare klum. Den bare... Jeg tror, at den gør det rekursivt. Ej, for helvede, du er sådan et ondt menneske. Ja, okay. Og så prøv at sige get commit, og så behøver du ikke sige minus 1. Men K, er den ikke bare, den er så bare forskel? Godt, og så get push. Jeg gør det bare, jeg siger ja. Jeg siger, jeg spørger efter mig. Og det er altid giver mig til en god underholdning. Så det er altså, jeg var meget glad for det. Ja, fordi du ikke har valgt den configuration, hvor du skal gøre det endnu. Valg den default. Du skal vælge, om du vil bruge matching eller simple. Så en af de, du vil have. Bare sige, det er simple. Find det. Det bliver det. Ja, det skal du også gøre. Ja, det må du lige. Okay, så vi har det her. Har du gjort det? Godt, så har den egentlig faktisk gjort det. Du skal stadig vælge det, der falder sådan meget frem. Så lad os lige hoppe ind på GitHub. Så kan du lige sænke. Nu er det over? Ja. Den skulle gerne være pushet herovre. Så lige se, om der kommer filer i. Den kun lavet mappen eller. Men jeg tænker K det ser fint ud. Nu er I ved at være der. Okay, og hvis vi så siger, hey, den skal lige ignorere hele bindmappen. K, den er jo. Så laver du et ting, get ignore. Get ignore, og det er bare ligge der get ignore i mappen. Skal der stå noget? Det bliver sjovt at finde ud af. Okay, det kunne Prøv at gøre det. Den siger der ikke, men det ikke der. Jeg kan godt forstå, men måske skal jeg sætte en ind på ekstra plads. Den ser forskellig fra 0, jo. Jeg ser lige med noget til. Det er jo løgn, tror jeg. Nu lyver den godt. Det er jo heller ikke at se det. Jeg har lige nat. Vi skal fjerne det der ekstra. Nej, men det er fint. Jeg ved ikke, hvad ser jeg. Det er sådan virkelig, vi har haft vi skal lave 4 opgaver. Den første opgave, det var arbejde med